Hej, i dag skal vi krølle hår med Babyliss krøllejern kaldet Easy Curls. Så det ligger lidt i navnet, og det er mega nemt at gå til og gøre, at sådan som mig, der ikke altid gør så meget ud af sig selv, også skal følge med. Det jeg lige har gjort er at putte lidt almindelig fugtighedscreme i mine spidser, da mit hår tenderer at være en smule tørt og sagtens skal klare en masse fugt. Og så har jeg sprøjtet noget volume spray i, for at give mit hår lidt struktur og gøre det lidt stivere, så krøllerne holder bedre. Nu rører jeg lige mit hår en gang, så det er klar til at blive krøllet. Jeg laver en midterskilning. Så. Nu er mit hår faktisk klar til at blive krøllet. Det kommer lidt an på, hvor tykt hår man har. Mit hår er ikke sådan mega tykt, så derfor behøver jeg ikke at dele det op i så store sektioner. Hvis du har mega tykt hår, bliver du nødt til at tage lidt mindre hår ad gangen. Det skal lige siges, at mit krøllejern er varmt. Så starter jeg sådan her. Holder vi den. Ja. Jeg venter. Se om den mund er der nu. Der var en krølle. Og det er dog ikke de her proptrækkekrøller, jeg går efter. Men det kommer vi til senere. Nu vil jeg lige krølle resten af håret. Og tilbage om lidt. Så, nu ligner jeg en komplet idiot, men det er heldigvis heller ikke det her look, jeg går efter. Det jeg gør nu, skal vi sige, at jeg bare har krøllet helt vejen rundt. Lidt tilfældigt. Der er sprøjtet lidt volume spray igen. Så, og så har jeg faktisk tænkt mig at rette det hele ud igen. Sådan her. Så er der allerede meget mere volumen i mit hår. Og jeg sprøjter med sprayen igen. Det kan godt være, at det ser lidt voldsomt ud lige nu, men når det lige får lov at falde lidt ned, så bliver det helt vildt pænt. Så, og så kan man altid, hvis man er lidt utilfreds med nogen, lige tage den igen og rette den igennem. Og rod gerne bare rundt i håret med jeres hænder. Det er kun godt. Jeg gør altid det, at jeg masserer mine hårrødder lidt, hvilket gør, at der kommer volumen i bunden. Så føler jeg, at vi er ved at være der, og jeg er klar til at tage ud. Jeg håber, I kan lide det. Tak fordi I så med i hvert fald.